Jeg elsker mit fag, samtaleforskning, fordi jeg kan komme til at opdage noget, jeg ikke vidste. Fordi det, jeg opdager, det er noget, der angår mig selv og mine medmennesker. Især når man kommer hjem med en optagelse og begynder at kigge på den, åbner den op. Ikke? Det er ligesom sådan at pakke en julegave op. Og altså, det kan godt være, at det lyder virkelig skørt, men jeg kan pakke sådan en julegave op der med sådan en samtale. Og det, jeg næsten altid gør, det er, efter jeg har fået den smidt ind i min computer, så begynder jeg at udskrive, hvad der sker ret nøjagtigt ved hjælp af sådan et system, vi har. Og så kan jeg blive sådan helt ekstatisk af at se, for eksempel, hvordan folk de svarer på hinandens ytringer. Om de for eksempel siger mm, eller om de nikker, eller de siger ja. Eller det helt specielle på dansk, hvor vi kan sige ja. Sådan nogle bitte små signaler faktisk kan udtrykke en hel masse, og også tilkendegive noget om ens forhold til dem, man taler med. Det der med, at man sådan i små bider og handlinger kan finde sådan en hel masse rigt liv, det synes jeg er utrolig sjovt. Altså, det er sådan noget, der gør, at man kan glemme at gå i seng.